Det her er Anders. Anders bor i en andelsforening. Anders vil rigtig gerne være en god nabo. Anders har en masse affald, han gerne vil smide ud. Men han ved ikke, hvordan man gør. Sådan der, Anders. Rigtig godt. Nu er du klar til at smide det ud. Hov, Anders. Du ved at smide reklamer ud i papcontaineren. Ikke kun til pap. Lige præcis, Anders. Reklamer og papir skal i papircontaineren. Hvad har du der, Anders? Dåser skal smides ud i metalcontaineren. Anders, posen hører jo ikke til i metalcontaineren. Nemlig, Anders. Posen skal ikke med i metal. Det her er Anders. Og Anders er en rigtig god nabo.